Thank you.
Ja, hej med jer alle sammen. Ej. Vi hedder Koma. Hvad hedder I? Ja, men vi har tænkt os at spille et nummer, som hedder Tango for Menachem Begin.
Tak for det. Ah!
Tak skal jeg. Så er vi ved at være klar igen. Og Michael, det er vores pianør, han vil gerne lægge ud med et nummer, som hedder En Saftig Brosten.